vil gerne fortælle om menneskerettighederne, og vi har en meget fin bog, som vi vil gerne bruge til at fortælle om dem. Vi har læst bogen, som hedder Vi er alle født frie, og den er skrevet omkring verdenserklæringen om menneskerettigheder i billeder. Der er en masse flotte tegninger og illustratorer, der har været med til at lave den, og den er lavet i samarbejde med Amnesty International. Og der er et meget fint forord. Da jeg var barn, hed jeg Winnetou. Jeg var en stor og stærk indianer, der kunne ride hurtigt på sin hest og var god mod naturen. Det var en leg, jeg legede med min veninde. Desværre var hun også Winnetou, og vi måtte altid starte legen med at aftale, hvem af os, der skulle være cowboyen, som hed Joe. Næsten alle lege starter med, at man laver aftaler. Når man bliver voksen, laver man hele tiden aftaler med hinanden. Man aftaler, at man vil tale pænt til hinanden, og at man ikke må slås, og at man vil bo sammen i verden på en venlig måde. Men alle de fine og kloge tanker og følelser, et barn har vokset sig dobbelt så store inden i en voksen. Store menneskers følelser fylder så meget, at de nogle gange flyder hen over kanten og ud i verden. En voksen bliver så glad, at han tuder over en dejlig film og synger en sang, han elsker midt i Netto. Til gengæld kan han blive stikhamrende tosset, når nogen kører ind i hans bil. Så glemmer han midt i alle følelserne, der er som en kæmpe hav inde i ham, at han havde lavet en aftale med sin kone om at tale pænt til andre og ikke råbe for højt. Der er mange millioner mennesker i verden, som hver dag råber og skriger og tuder og kysser og synger i vildens sky. Nogle af dem bestemmer, hvilke love vi skal have. De har magten, som man siger. Magten til at sætte andre i fængsel. Magten til at sige, hvilken gud man skal tro på, og om man må gå med hat på hovedet. De kan bestemme en masse ting, der afgør, om folk har det godt. Derfor har folk fra alle verdens lande i fællesskab lavet 30 aftaler, der handler om at behandle hinanden pænt. Og de aftaler gælder i hele verden. Når mennesker fulde af følelser skal bestemme over andre mennesker, er det vigtigt, at de gør det med gode legeaftaler. Når man lytter til, hvad andre siger, at de har lyst til, og hvad der gør dem glade, hedder det respekt. Når man trøster dem, fordi de har det skidt, hedder det omsorg. Aftaler om respekt og omsorg kan redde andre menneskers liv. De er som små redningsflåder oven på dine følelser. De 30 aftaler kaldes for menneskerettigheder, og dem kan du læse om i den her bog. De er så rigtige, at du sagtens selv kunne have skrevet dem, og nu tror du måske, at der står regel nummer 1, jeg skal have slik hver dag. Regel nummer 2, jeg skal have min storsøsters værelse. Men de her regler er mere enkle. En af dem siger, vi har alle ret til at leve. Du kan godt se, det vidste du allerede. Men når du læser den her bog og går rundt og tænker over den, så vil du opdage, at de voksne hele tiden glemmer de mest enkle og kloge aftaler, man kan lave som menneske. Så er det godt, at du kan huske dem, og allerede inden du har læst dem, forstår dem i dit hjerte. Men hvis du en dag får lyst til at blive voksen, så kan du slå op i den her bog igen og huske det hele. Så det vil sige, at der er 30 forskellige menneskerettigheder, og dem vil jeg fortælle nu, og så snakker vi lige smule om dem til sidst. Men man kan altid læse menneskerettighederne højt for sine børn, fordi det er en dejlig ting at dele med sine børn. Vi er alle født frie og lige. Vi har alle vores egne tanker og meninger. Vi skal alle behandles ens. Disse rettigheder har vi alle krav på, uanset hvor forskellige vi er. Toren. Så står der ikke nummer. Det kan godt være, at jeg kommer til at glemme at sige nummerne undervejs. Så hjælper vi dig bare. Så hjælper I mig. Ja. Vi har alle ret til livet og til at leve i frihed og tryghed. Hvem er det? Nelson Mandela står der. Ja. Og så er det en frihedspakke. Det er meget flotte tegninger i den faktisk. Jeg tager lige. Altså, vi kan godt lide at være frie, så de hopper på en skrampolin. Så er der træer. Ingen har ret til at gøre os til slaver.
Vi må ikke gøre andre til vores slaver. De er så søde, ja. Ingen har ret til at gøre os fortræd eller torturere os. Det er lidt uhyggeligt. Det er lidt uhyggeligt, ja. Og så det er også det før. Ja. Det er nummer 4. Det tror jeg også nummer 4. Nej, det er 4, tror jeg. Ja, det er 4. Alle mennesker har ret til at blive beskyttet af loven. Loven er ens for alle. Den skal behandle os retfærdigt og må ikke gøre forskel på os. Det er nummer 6. Nej, det er 5. Nummer 6. Jeg må tænke over det. Vi kan alle bede loven om at hjælpe og beskytte os, hvis vi bliver uretfærdigt behandlet. Vi skal kunne få lov til at finde ud af, om det, der er gjort imod os, er retfærdigt. Eller overholder loven. Ingen har ret til at sætte os i fængsel uden grund, at holde os indespærret der, eller sende os ud af vores eget land. Ingen har en nøgle. Ja. Det er meget godt, hvis man er i fængsel. Ja. Jeg er på vej ud af deres bure. Det er jo fat på nøglen. Ja, det var godt. Hvis vi bliver stillet for retten, skal det ske offentligt. De folk, der dømmer os, må ikke lade andre bestemme, hvad de skal gøre. De må ikke lave sådan nogle skjulte retssager, hvor folk ikke ved, hvad der var foregået. Ikke? Så er de måske blevet ulovligt dømt. Man skal kunne se bevismateriale. Ja. Ingen må anklages for at have gjort noget, før det er bevist. Når folk siger, at vi har gjort noget slemt, har vi ret til at bevise, at det ikke er sandt. Det var nok katten, der har gjort det her, ikke? Det var ikke hende. Hvorfor? Hun har en blomst. Hun havde bare taget den op. Hun har måske bare taget den op, ikke? Ja. Måske er det ikke så slemt at vælge en vase alligevel. Ja, jeg støver. Jamen, de er i støv. Nej. Ingen må tale grimt om os for at skade os. Ingen har ret til at trænge ind i vores hjem, åbne vores breve, eller genere os eller vores familie uden en god grund. Men hvis man har en god grund? Ja, så er det jo lidt svært, og så skal man nok finde ud af, hvad en god grund er. Det er svært at finde ud af, hvad en god grund er. Ja, og det er også svært at formulere menneskerettighederne, ikke? Så de har gjort deres bedste. Vi har alle ret til at rejse, hvorhen vi vil, i vores eget land, og til at rejse til udlandet, som vi har lyst. Men hvad laver den mur der? Jamen det er jo fordi, at det er desværre ikke det, der sker. Menneskerettigheden er desværre ikke det, som er normalt i hele verden, at folk behandler hinanden godt. Der er en masse papir. Men det er alle de ting, vi gerne vil have os til at overholde. Man skal helst overholde. Vi synes, det ville være den bedste verden, hvis at de her ting var sådan, ikke? Hvis vi bliver truet eller dårligt behandlet i vores eget land, har vi alle ret til at flygte til et andet land for at komme i sikkerhed. Vi har alle ret til at høre til i et land. Hvorfor nummer er det her? Det ved jeg faktisk. Det er glemt, at jeg holder øje med. Hvorfor skal vi egentlig holde øje med det? Det var ikke. Fordi så hører du, hvor træt. Alle voksne mennesker har ret til at gifte sig og få en familie, hvis de ønsker det. Mænd og kvinder har de samme rettigheder, når de er gift og når de bliver skilt. Jeg er ikke god til skråskrift. Jeg både til at lave det og til at læse det. Så skal du have samme rettigheder som dem, der er det. Ja. Jeg kan ikke læse dit skråskrift. Nej. Alle har ret til at eje ting alene eller sammen med andre. Ingen har ret til at tage vores ting fra os uden en god grund. De nævner det der med en god grund mange gange, så vi må håbe, at der er nogen, der er retfærdige, som skal beslutte, om det er en god grund. Men nu hvis en tyv er fattig, og så stjæler han dine ting? Ja, så er det vel retfærdigt at tage tingene fra ham. Ja. Så vil bare tage dem tilbage. Ja, jeg vil nok mene, at det aldrig er ok at stjæle. Ja. Vi har jo kun at tage sine stjålne ting tilbage. Ja. Hvis man kan finde dem. Ja.
Vi har alle ret til at tro på det, vi selv vil, til at have en religion og til at skifte til en anden tro, hvis vi ønsker det. Der er mange forskellige tegnestile. Det er der virkelig. Det er en masse forskellige folk. Det er derfor, jeg synes, det er sådan en flot bog, ikke? Det har været mange til. Ja. Der har været mange med i at lave den her. Mere end 30, tror jeg. Vi har alle ret til at træffe vores egne beslutninger, til at tænke, hvad vi har lyst til, til at sige, hvad vi mener, og til at dele vores tanker med andre mennesker. Det må være det, der hedder ytringsfrihed. Nu er bare i bad. Drømmer om at tage et karbad. Vi har alle ret til at mødes med vores venner og til at arbejde sammen i fred for at forsvare vores rettigheder. Ingen kan tvinge os til at blive medlem af en gruppe, hvis vi ikke vil. Ja. Vi har alle ret til at deltage i vores lands styre. Alle voksne skal have lov til at vælge deres egne ledere. Det er demokrati. Det må være demokrati, ja. Vi har alle ret til at have et hjem, penge nok til at leve for og til at få lægehjælp, hvis vi bliver syge. Musik, kunst, håndværk og sport har alle mennesker ret til at få glæde af. Alle voksne har ret til et arbejde, til at få en rimelig løn for deres arbejde og til at være medlem af en fagforening. Vi har alle ret til hvile og fritid fra arbejde. Vi har alle ret til et godt liv, møder og børn. Mennesker, som er gamle eller arbejdsløse eller handicappede, har ret til særlig omsorg. Vi har alle ret til uddannelse og til at afslutte grundskolen, som skal være gratis. Vi skal alle have mulighed for at lære et fag eller udnytte vores evner. Vores forældre har ret til at vælge, hvad og hvordan vi skal lære. Vi skal lære om de forenede nationer og om, hvordan vi omgås andre mennesker og respekterer deres rettigheder. Vi har alle ret til at leve på vores egen måde og til at nyde godt af de ting, som videnskab og erfaring lærer os. Jeg tror, det er lige stukket og bier, hvis de gør det. Det tror jeg også, ja. Det er både af barn, ikke? Nå ja, de lærer på den hårde måde, ja. Der skal være orden i verden, så vi alle kan nyde vores rettigheder og friheder i vores eget land og alle andre steder på jorden. Andet i rummet. Kom den lige, ja. Den er ret meget i vejen. Den tager Star Wars af. Og Star Trek. Andre sci-fi. Og andre virkelige oplevelser. Den der, der Guide to the Galaxy. Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Vi har alle en forpligtelse over for andre mennesker, og vi skal beskytte deres rettigheder og friheder. Ingen kan tage disse rettigheder og friheder fra os. Så kan vi lige se, der alle de her mennesker har lavet fine tegninger til bogen. Den er meget flot tegnet, så de har alle sammen været med til det. Menneskerettighederne blev skrevet ned og proklameret, kalder de det, altså fortalt om første gang der den 10. december 1948. Af de Forenede Nationer, altså FN. Ja, og det var som en slags reaktion på 2. verdenskrig, hvor at mange mennesker havde fået krænket deres rettigheder og blevet slået ihjel og mishandlet og, altså, i verden. Et hvert barn og et hvert voksen har disse rettigheder. Vi er alle født frie og lige, og vores rettigheder er med til at gøre os til mennesker, og ingen skal tage dem fra os. Så, hvad synes I om den bog? Var det? Spændende. Den siger en masse ret gode ting. Mm. Mm. Er noget, som I ikke kunne lide ved den? Det ved jeg ikke rigtigt. Det ved jeg heller ikke.
den der, som siger, at når så var tidspunkt, at dine forældre skal have lov til at vælge hvad, og hvordan du skal lære det. Men jeg synes lidt, jeg synes sådan mere, at jeg synes ikke, forældrene skal vælge, hvad du skal lære, men de... Hvornår står det? Det er rigtigt, og det tænker jeg også. Jeg synes, jeg vil ikke vælge det. Ja. Og der tænker jeg sådan, at de kunne måske sige sådan, det er en god idé, du lærer matematik, i stedet for at sige sådan, du skal lære matematik. Ja, det var nogle meget gode idéer. Så synes jeg. Men det er jo rigtigt, at det er mærkeligt, der står, at forældrene skal vælge, hvordan vi skal lære. Fordi det er jo børnene, der skal lære, hvordan de skal lære. Men forældrene skal selvfølgelig hjælpe børnene med at lære. Ikke? Så, fordi de ved mere end børnene, så skal de hjælpe dem med at lære nogle ting. Ikke? Ligesom jeg sidder og læser en bog for jer nu. Fordi at der er nogle ting, som er gode at vide, når man bliver voksen. Ikke? Så det er tilbud. Tilbud fra forældrene, ikke? Ja. Mm-hmm. Så ja, synes I, at det, man kan ikke rigtig sige noget imod den her bog, fordi vi er alle født frie. Alt andet vil vel ikke være særlig sjovt, så, så den der er meget i den, der giver sig selv. Men så kan man være lidt uenig med nogle af dem, men generelt, vi er alle født frie, og vi har retten til at bestemme over vores eget liv.